de 4 ildsjæle, der har købt møllen her. Vi er jo rigtig glade for den lokale opbakning, vi har fået. Det er helt enormt, som vi hele tiden får at vide, hvad er det godt, I har købt møllen. Vi må simpelthen kunne sætte fokus på, hvordan bygger man bæredygtigt. Hvordan bygger man klimabevidst, så det kan holde meget mere end en generation. Så det kan holde 160 år til 100 år, sådan som man byggede i gamle dage. Vi skal bevare, vi skal bygningsbevare, og vi skal have stolthed kigge på Danmarks kulturarv. Er noget, man gerne vil formidle, noget, der er vigtigt for vores allesammens kulturarv. Så tak, fordi I gør det. Lad os alle sammen støtte op som aktivister. Jeg vil i hvert fald gerne støtte op der, hvor jeg kan. Så er det muligt at gå hen og skrive med få ord, hvad I gerne vil kunne bruge møllen til, og hvad I tænker, der kunne være fint for lokalsamfundet her, at møllen får af liv.